Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video på Mutti og Truckers kanal. I dag har jeg simpelthen tænkt mig at overraske Naja. Hun har spurgt i lang tid, ej mor, kan du nok finde på et eller andet, vi skal have noget mor-datter hygge, og jo, det kan jeg faktisk godt. Naja aner overhovedet ikke, hvad der skal ske. Jeg kan kun lige afsløre, at der bliver noget shopping. Vi skal overnatte et mega lækkert sted, og jeg er ret sikker på, at Naja hun bliver glad. Men nu tænker jeg, at vi skal afsted, og så må I se, og Naja, hvor vi skal hen. Hej Musse! Hej! Er du klar til en dag sammen med din mor? Ja, altid. Har du nogen fornemmelse af, hvad der skal ske? Altså, jeg har ingen idé. Hvor bliver det spændende? Ja! Så lille skatte pige. Ja. Så er det 24 timer med din mutti. Ja. Det er så hyggeligt. Jeg elsker mor-datter-ture. Ja, same. Og især når man ved, hvad man skal. Det kunne jo være, at vi skulle ud og prøve noget vildt. Bungee jumpy! Du er ikke højt skræk, men. Jo. Nå, men Mus, du kan få et lille hint, hvor første stop er, fordi at... Første stop? Det skal ingen hemmelighed være, at vi skal flere stop i dag. Der hvor vi skal hen nu, der tager det cirka en time at køre hen. Vi skal til Fyn. Fyn? Odense? Vi skal til Odense. Åh, jeg er klog. Og hvad der sker i Odense, det må vi jo få at se. Boban Rod, han er lærerens skræk. Han er grov, men han er sjov. Han er fræk, og han kan ikke blive for klog. Bop, bop, bølle, bop, bølle, bop, bop. Skal du have et lille hint mere? Ja. Den ene farve er blå. Den anden farve er... gul. Brøndbykamp. Det kunne det faktisk godt have været, nej. Men jeg tror ikke, Brøndby lige skal spille i dag. Ellers havde det faktisk været en virkelig god idé. Men nu gav du måske lige en idé til en anden god gang. På en eller anden måde har det også noget med Sverige at gøre. Kødboller. Svenske IKEA. Kødboller. Vi skal til IKEA! Oh! Ej, jeg er god! Og jeg har da tænkt mig, at du skulle ud og shoppe lidt. Ja. Eneste men er, at det skal kunne være en Mutis bil. Du må fylde Mutis bil med varer fra IKEA. Ja, tak. Yeah. Ej, hvor nice. Efter en hyggelig biltur, så har vi nu ramt IKEA, Musse. Du kan godt se, der er lidt blå og gul omkring os. Ja, det kan jeg da godt. Jeg ved i hvert fald, når vi plejer at være IKEA, så plejer der at være rigtig meget, du gerne vil have. Ja. Og husk, der er kun én regel. Det skal kunne være i Mutis bil. Vi er kun lige kommet ind, og Naja har fundet den første ting. Yeah. Vi har været i IKEA i 3 minutter, og der er allerede fundet 2 ting. Ja. Der skal altså sengetøj være. Ny dyne. Det bliver vildt det her, Maja. Jeg kan godt sidde med dyne, hvis det er der. Oh my god, det bliver vildt. Johanne, skal vi ikke have det? Du får knækket det bord, inden du får det med hjem. Og det gør jeg bare. Sådan. Det er faktisk ikke så svært. Nej, det er helt nemt. Ja. Så er den fikset. Og ved I hvad vi når til nu? Kom her. Nej, nej. Jeg har en lille historie bag det her. Hver gang vi er i IKEA, så får jeg aldrig en bamse. Og jeg tænkte jo en lille bamse. En lille bitte sød bamse. Og forestiller at ligge og sove med den. Jeg tror, jeg tager den. Og så går vi videre. Oh my god, nej. Jeg skulle aldrig have givet dig lov til at bestemme. Det var fedt, mor. Tak for det. Oh. Men den er sød. Jeg har fundet endnu en god idé igen. Og det er, at jeg vil give far nogle vinglas i fødselsdagsgave. Og så er det jo mig, der kommer til at betale dem. Så ja, god idé, Naja. Nu skal du ikke til at købe julegaver også til folk, vel? Jeg begynder bare at købe alt. Jeg begynder på fødselsdagslisten, julegave, alt. Beige. Dyne pudetræk, fordi jeg kører beige. Thank you.
til mig at bo. Oh my god, nej. Så har vi lige et spejl her, og det spejl, jeg holder her, det er det her spejl. Very beautiful. Jeg tror virkelig også, at vi skal ud herfra, Naja. Så er det bare at se, om vi kan have det hele herinde. Ej, shit, Naja. Den glider, når den sidder der. Det er lige lidt voldsomt det her. Nu skal de svenske obligatoriske kjørtboller indtages. Ja. Det var en virkelig hård tur det her, Naja. For det første så synes jeg, det var rimelig dyrt. Og for det andet så synes jeg, det var virkelig svært at få alle de ting ind i Mutis bil. Ja, det var godt nok meget svært. Okay. Men reglerne var jo, at du skulle bare kunne have det i min bil, og det lykkedes. Ja. Nu er vores hyggedag jo ikke slut, Naja. Åbenbart ikke. Nu skal vi faktisk noget, som jeg glæder mig virkelig meget til. Hvis jeg nu giver dig endnu et hint og siger, at jeg har dit badetøj med. Spag. Ja. Er det? Ja. Ej, det er så dejligt. Vi to, vi skal simpelthen på spa-ophold. Oh my god. Det skal vi. Og ved du hvad? Det er med træretters fin middag i restauranten. Nej, jeg kan ikke. Jo, nej, det er rigtig skært. Oh my god. Ja, det skal vi. Det mener du ikke? Jo. En rigtig, rigtig hygge. Altså, jeg kunne virkelig lige bruge det. Nej, ja. Hvor så fedt. Så vi skal i spa lige om lidt. Men nu skal vi lige indtage vores lækre kjøttboller. Yes. Hej. Har du brugt 4.000 kroner i IKEA? Nej, det har jeg ikke. Det har Naja. 4.000 kroner? Ja, vi kunne næsten heller ikke have det i min bil. Ej, men det stikker da helt af. Hold da. Endelig er vi nået frem til vores spa-destination. Og nu er vi simpelthen klar til at gå ind og se, hvor vi skal være i nat. Yeah. Det ser virkelig fedt ud. Det ser virkelig nice ud her. Hold da op. Nu er det spændende. Spej mig lige nu. Hvad? Ej, hvorfor har jeg har da ikke booket sådan en kæmpe et. Hvad er det for noget af det her? Seriøst, det har jeg ikke booket. Hvad? Det har jeg rigtigt. Men kan du klage af det her? Hvad? Hvorfor har vi sådan en kæmpe? Nej, det kunne være meget nice, hvis jeg lige sagde til det her, det var en overraskelse. Ej, vi har fået sådan en suite, eller hvad? Hvad? Det er jo, altså, det er jo vildt, det her. Gud, gå ved, hvad det koster. Ej. Ej, mor. Ej. Ej, det er kæmpe at tage. Ej, hvad sker der? Ej, Naja. Vi har de eneste værelser heroppe. Jamen det er jo... Jeg ved ikke, hvad der sker. Men hvad for det? Ej, seriøst. Hvorfor? Ej, jeg skal ind og kigge på min reservation. Naja, kan du se, jeg har booket det her? Det ser godt nok dyrt ud. Altså seriøst, nej, jeg har kun booket det standardværelse. Ej, jeg er virkelig chokeret over det her. Jeg bliver nødt til at lige skal ind og se, hvad jeg har booket. Okay, Naja og jeg, vi er blevet enige om, at vi bliver nødt til at lige gå ned i receptionen og spørge, om det her det er rigtigt. Ja. Fordi det er i hvert fald ikke, hvad jeg har bestilt. Og jeg er sådan lidt, skal jeg så betale mange penge for det her? Det har jeg da ikke lyst til. Det viser sig faktisk, at vi er mega heldige. Det var ikke en fejl. De gør åbenbart det her på det her hotel, at når de rigtig gode værelser ikke er lejet ud, så giver de dem bare til folk, der er her. Så vi er bare mega heldige, altså virkelig. Så Naja og jeg, vi skal egentlig bare hygge os her i vores suite. Lige om lidt, så skal vi have badetøj på og morgenkåb, og så er det ellers bare med at komme i spaen. Så er vi simpelthen klar til at gå i spa. Det er blevet sådan lidt, men det er mega dejligt. Og vi hygger. Det var en god overraskelse, var Musa? Virkelig, jeg er virkelig glad for det. Mm. Det er virkelig også dejligt bare at være på Muradatta-tur. Thank you.
I once felt I'm done with the defense. Drove back and climbed over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. Some close stuff, that's what I told ya. Grillet er kurv med ostesauce. Okay. Det er det. Det. Han sagde det lidt mere. Ja, han sagde lidt mere end det. Ja, men det er bare det. Det er hovedbasen. Kokoskage med noget kokossuppe. Is. Nu er vi mæt, vi er glade, vi er træt. I morgen tidlig så skal vi da lige ned i Spanien. Og ja, vi skal også ned og have lækker morgenmad. Og så skal vi jo hjem til farmand. Formand. Vi skal hjem til Trucker. Tak for en mega god dag. Ja, yeah, det var så dejligt. Godnat. Godnat. Nå, Musa. Du fik lidt scrambled egg og en pølse. Ja. Og nu er vi simpelthen klar til afgang. Ja, det kan man sige. Du kan lige være der. Ja, lige. Lad os komme til Vojens. Ja. Vi er atter i Vojens, hvor det virkelig er møgvejr. Men vi har fået båret alle tingene ind. Og nu skal Naja jo i gang. Plante. Den har virkelig været på en hård rejse. Ja, det har den virkelig. Den er lidt skæv og sådan lidt med det. Men hvordan Nayas værelse det kommer til at se ud, det kommer I til at kunne se inde på Nayas kanal. Men Naja, du skal til at i gang. Og ja, jeg vil jo også bare sige tusind tak, fordi at jeg måtte være med. Og alle de ting, jeg får og oplevelser. Vi gør det igen. En anden dag. Men du skal i gang, og jeg siger tusind tak, fordi I så med, og have det rigtig godt. Vi ses i næste video. Pas godt på jer selv, og på jer ordentligt, især over for jer, mor og far. Vi ses. Hej hej.